Hej alle sammen. Jeg tænkte simpelthen, at jeg bare lige vil anbefale et produkt til jer, som er et af mine yndlings, hvad skal man sige, kosmetikprodukter. Det er det her. Det er en lip scrub fra Lush, som er en kæde, der ikke desværre ligger i Danmark, men jeg købte den her i New York. Og det ligger vist også i Sverige og i London og altså alle mulige andre steder i Europa. Bare lige rundt i Danmark. Og det dufter rigtig dejligt. Det hedder også bubblegum, som I kunne se. Og det er rigtig lækkert at putte på læberne. Nu har jeg lidt lange negle, det er lidt svært at håndtere det her. Men hvis man tager lidt her, og så skrubber den her. Så tager den ligesom. Det smager også rigtig godt. Så tager den alle de døde hudceller fra læberne og fjerner dem, og så du får nogle rigtig dejlige bløde læber. Det føles helt vildt godt. Og så er den rigtig god at bruge, inden du for eksempel skal tage læbestift på eller et eller andet. Nu har jeg godt nok den her. Det er ikke rigtig en læbestift. Sådan en fra klinik. Sådan en ja, læbermad-agtig ting. Helt farve. Men den er helt vildt lækker, og den kan jeg virkelig anbefale. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor meget jeg gav for den. Hold da op, fyrværkeri udenfor. Nå, jeg tror, jeg gav omkring, det ved jeg ikke, 50-70 kroner måske. $13, et eller andet. Men ja, hvis I er into sådan noget, så synes jeg, at jeg helt vildt skal overveje. Måske, jeg ved ikke, om man kan købe det på nettet, men det vil jeg undersøge for jer. Men ja, det var bare lige sådan en lille update. Ha' det godt.